For at slå masker op, så skal man lægge garn til side. Og det gør jeg ved at holde garnet i mine fingre sådan her. Og så tager jeg garnet 2 gange rundt om mine spredte fingre per 10 masker, jeg skal slå op. Så sådan her er 10 masker, 20 masker, 30, og sådan bliver jeg ved, indtil jeg har nok garn. Nu har jeg taget nok garn til side, og jeg skal slå den første maske op. Det gør jeg ved at holde garnet sådan her, og lægge den over, så at den krydser på den her måde. Og så tager jeg den her tråd igennem den løkke. Og på den måde laver jeg en løkke, som jeg kan stramme, og som jeg kan sætte på min strikpind. Sådan her. Så strammer jeg til. Så jeg laver den første maske. For at slå de resterende masker op, så bruger jeg mine fingre til at holde på den her maske. Og så tager jeg de her tråde i min hånd, holder dem fast med mine fingre. Så tager jeg min pegefinger og tommelfinger og spreder de her tråde. Og mens jeg holder dem fast med de her fingre, så tager jeg min højre strikpind og henter den her tråd. Og henter den anden tråd og tager den igennem den her løkke. Så strammer jeg til. Og på den måde så slår jeg masker op. Og det bliver jeg bare ved, indtil jeg har fået så mange masker, som der står i opskriften. Nu har jeg slået op til antal masker, som der står i den størrelse, jeg skal strikke. Jeg vil placere en maskemarkør på strikpinden. Og det, der er vigtigt, når man skal starte med at strikke nu, det er at sørge for, at maskerne ikke er snoet sådan her, men at de ligger alle sammen den samme vej rundt på rundpinden. Og i den her opskrift skal man strikke rundt, så jeg vil starte med at strikke den første maske, jeg slår op, så at jeg kan strikke rundt på rundpinden. I den her opskrift skal man strikke dobbelt rib, og det gør man ved at strikke 2 retmasker, derefter 2 vrangmasker. Så først skal man strikke 2 retmasker, og retmasker strikker man ved at tage sin højre strikpind ind i masken, sådan her, og så henter man tråden. Så tager man tråden ud af masken igen, på den der måde. Ind i masken fra den her side, henter tråden og ud af masken igen. Og sådan strikker man retmasker. For at strikke vrangmasker, så tager jeg tråden foran pinden, så tager jeg min højre strikpind bag om tråden og ind i masken fra den her side. Sådan her. Så henter jeg tråden. Og jeg bruger tit mine fingre til at holde lidt på tråden, så jeg kan få den ud igen og masken igen. Sådan her. Så tager jeg masken af pinden. Sådan strikker man vrangmasker. Og for at se forskel på ret og vrang, så kan man se, at de her retmasker, de har den her, eller det her V under masken. Mens de her vrangmasker, de har den her klump eller bølge. Så man kan se, at jeg strikker 2 retmasker, efterfulgt af 2 vrangmasker. Og derfor skal jeg strikke ret. Vi kan se, at de her V kommer. Så skal jeg strikke vrang. Og sådan bliver jeg ved hele omgangen. Hele omgangen, indtil jeg kommer til maskemarkøren igen. Jeg er nu kommet til den sidste maske før maskemarkøren. Den skal jeg strikke vrang. Lige stramme lidt i den her tråd. Så tager jeg min maskemarkør over på min højre pind, og så strikker jeg bare videre her. Det der er vigtigt, det er, at man så strikker
ret på de her retmasker og vrange på de her vrangemasker. Så man bliver ved at holde de her mønstre. Så man skal altid kigge på, om det er en vrangmaske med den her klump, eller en retmaske med det her V. Nu har jeg strikket rib i så mange omgange, som der står, hvor jeg skal skifte strikpind, samtidig som jeg placerer min maskemarkør. Jeg vil starte med at fjerne den her maskemarkør. Så vil jeg tage min nye strikpind. Så vil jeg strikke maskerne over på den nye strikpind. Og nu skal jeg bare strikke ret, så jeg skal ikke længere strikke ret og vrang, men bare ret. Så jeg strikker bare maskerne over på den nye pind. Jeg skal strikke så mange masker, som der står i opskriften, inden jeg placerer min maskemarkør. Sådan. Så placerer jeg en maskemarkør. Så strikker jeg videre. Så mange masker, som der står. Placerer næste maskemarkør. Sådan bliver jeg ved hele omgangen. Nu har jeg placeret min maskemarkør. Og jeg tager den sidste maskemarkør på her i starten. Og det er en god idé, at den er anderledes end de andre. Så den markerer omgangsbegyndelse. Jeg vil nu gerne skifte farve. Og det gør jeg ved at tage min anden, eller skal man sige, min nye farve. Og så holder jeg bare at have et stykke sådan her. Og så strikker jeg bare med den farve i stedet for den anden. Og det jeg nu skal, det er at strikke udtændinger på bærestykket. Og man strikker udtændinger ved at tage højre strikpind ind i masken. Henter tråden, som om man skulle strikke den ret. Så vil jeg holde mine fingre på masken. Og så vil jeg tage pinden, min højre strikpind, ind i den her side af masken. Og hente tråden her også. Og tage tråden ud. På den måde så jeg strikker 2 masker i en maske. Husk at du har et stykke tråd her. Og så vil jeg strikke videre indtil jeg kommer til min næste maskemarkør. Og der vil jeg igen strikke udtændinger både før og efter maskemarkøren. Så før maskemarkøren vil jeg hente tråden sådan her, og hente tråden i det bagerste maskeled. Flyt maskemarkøren over, og gør det samme i den masken efter maskemarkøren. Sådan der. For at man ikke får et hak, efter man har skiftet farve. Så når man har strikket en omgang med den nye farve, så tager man på den første maske, man har strikket med den nye farve, tager man den højre strikpind og henter det her maskepind på den masken under, for at så tage den op på pinden, og så strikke de her 2 masker sammen. Det gør man bare ved at strikke det, som om det er en ret, bare igennem begge masker. På den måde så undgår man hak, når man skifter farve. Så kan man stramme i de her tråde bagefter. Så undgår man det der hak, man nogle gange kan få, når man skifter farve. Så kan man strikke videre. Når man skal strikke anden hver omgang med udtændinger, så kan det være lidt svært at holde styr på. Så jeg vil gerne vise, hvordan det ser ud, når man skal strikke ret og når man skal strikke udtænding. Her kan man nemlig se, at der er en klump lige nedenfor masken. Det betyder, at man
på den forrige omgang strikket udtagning, hvor man derfor skal strikke ret. Så nu strikker jeg almindelig ret. Så kan man bagefter se, at nu vil den her klump ligge lidt længere nede, og der vil være en maske ekstra under masken. Og det betyder, at næste gang jeg kommer her, så skal jeg strikke udtagning.